Hej, Katrine Berling her, seksolog og parterapeut. Jeg kan ikke snakke om kvinder uden at også snakke om penetration. Og en af de ting, som jeg arbejder meget med, når jeg arbejder både med mine kvindegrupper, men også når jeg taler med kvinder, det er det her med at lære kvinder at være aktive, når det er, de bliver penetreret. Der er simpelthen et sted, hvor kvinder kan lære at åbne op og invitere ind, sådan så en penetration ikke bliver noget, hvor de ligger passivt og ikke er med i det. Og tingen er den, at en penetration skal altid føles blødt og rart, og det skal ikke gøre ondt. Så hver gang der er et eller andet, der føles sådan her, så er det nok fordi, at hun ikke er klar til at blive penetreret. Det kan være, at der ikke har været nok opvarmning. Det kan være, at hun spænder for meget. Det kan være, at hun ikke er klar endnu. Og så skal man ligesom bruge noget mere tid for ligesom at varme kvinden op. Nogle mænd har også en tendens til, at når det er, at de starter med at penetrere, så deres mål er at skynde sig lidt og komme ind så hurtigt som overhovedet muligt. Det, som jeg synes er meget mere interessant, det er, hvis vi starter langsomt og egentlig ikke bruger mere end bare penishovedet i starten. Og penishovedet er jo i virkeligheden det sted på mandens krop, der er allermest følsom, så der er masser af grund til for manden at så starte med kun at have hans penishoved indenfor. Samtidig sidder kvindens G-punkt lige inden for hendes skede, så når det er, han bare er inde lige fra starten, jamen så er det også hendes G-punkt, han kommer til at massere mest. Så det her med hele tiden at mærke, sådan så igen, at denne her penetration, det bliver et samarbejde. Et samarbejde forstået på, hvor er kvinden, hvor langt kan vi komme ind, hvordan føles det, og hvordan føles det. Så kan kvinden begynde at langsomt åbne op og invitere manden ind, mens manden hele tiden mærker efter, er der en invitation, er der en invitation. På denne her måde, så bliver penetration meget rarere både for manden og kvinden. Worst case scenario kunne være der, hvor det er, at kvinder de bliver penetreret for hurtigt, og nogle gange, hvor manden kommer for hurtigt op og rammer op i livmoderhalsen, det kan gøre rigtig ondt på en kvinde. Hvis kvinden først begynder at så blive lidt nervøs for penetration, fordi hun er bange for, at det skal gøre ondt, så begynder hun at spænde op. Og der vil vi ikke have kvinder hen, for i det øjeblik, hun begynder at spænde op, så er hun også der, hvor det er, hun begynder at modarbejde. Så det er meget bedre, det er, når det er, at vi kan slappe af og åbne op og invitere ind, og manden respekterer den langsomme penetration. Og så er det jo sådan, at når det er, at vi har sex, så skifter vi ofte forskellige stillinger. Så selvom det er, at vi har penetreret i lang tid i en stilling, hvis det så er, at vi skal over i en anden stilling, så skal vi rent faktisk starte lidt forfra igen. Det vil sige, at vi skal lave en langsom penetration på ny, på grund af, at nu er kvindens underliv igen i en ny stilling, så hun skal ligesom have mulighed for at finde ud af, hey, hvor er det, min krop er lige nu. Ofte vil kvinder nogle gange ligesom sidde og rette lidt på sig selv, for ligesom at finde ud af, hvor føles det rart inde i min krop. Og det skal man endelig lade kvinder gøre, fordi hun mærker simpelthen efter, hvor er det, at penisen skal ramme sådan, så det føles bedst for mig. Nogle gange møder man mænd, der så rykker med, og det går ikke, fordi at så skal hun endnu en gang rette på sig selv. Så ved, at når det er, at kvinden laver det her, jamen, så er det simpelthen for at finde det sted, hvor det føles rart for sig. Hun, det er ligesom om, at hun prøver ligesom at lokalisere, når det er der, han er, når det er der, han er, okay, det her det føles godt, og det her det føles mindre godt. Og det skal hun lige have noget tid til, for ligesom at kunne komme ind i. Og endnu derfor er langsom penetration i starten altid godt, sådan så kvinden ligesom kan være med rent kropsligt og finde ud af, hvad er det egentlig, der kommer til at foregå op i mig. Når det så er, at vi har haft sex til et stykke tid, jamen så udvider skeden sig jo, og hun bliver også mere varm, og hun vil også kunne tåle mere stimulation her. Men især hvis det er, at man ikke har sex særligt ofte, jamen så kan det være en rigtig god idé at så gå langsomt frem med penetrationen i starten. Tak fordi du lyttede med.